Ja, pænt goddag og velkommen til Smager først, og velkommen tilbage efter sommer. Sommeren er jo ikke helt slut endnu, og det giver vi altså gas med vores nye produkt her, Rondo Aperitivo Bio. Det er i princippet Aperol, men nu i en smuk, økologisk, blødere, lidt sødere version. Det er jo stadig noget med godt med rabarber, godt med krydderurter, og noget som man i princippet jo bare skal drikke og nyde som det er. Og bryder man sig ikke om det, det er jo en anelse bittert og lidt mormoragtigt. Så er det jo, at man skal have fat i det her i sættet, så man laver sig en spritzer. Vi vil så i dag kalde det en Rondo spritzer. Og det er noget med cirka en tredjedel af det her Rondo. 2/3 af noget mousserende. Vi bruger cava. En dejlig tør cava. Der var noget følge en masse is til, det er skide godt. Og så skal man toppe med lidt dansk vand. Og så er det jo, at vi stadig har sol og sommer og august. Det er det handler om. Skål.